altså. Det er allerede 5 minutter for sent. Jeg tror lige, at du skal finde et hår. Det er sådan noget. Kom her, så skal jeg lige undervise dig. Alle de røde pletter, de skal vaskes. Okay. Hvis du vasker flere steder, så er det også okay. Det kan jeg rigtig godt lide. Hvis du har lyst til at lige at tørre en lille frisyr bagefter, så har jeg sat en hår til at arbejde. Okay. Ja. Ja. Gotcha. God badtur. Til dig. Du kan bare gå ind uden at blive undervist, jo. For man skal selvfølgelig vise tage tøjet af, fordi hende hun har en kjole på, men det er jo ligesom for at vise, at det er til damerne. Ja. Du skifter underbukser, du tager nye sokker på. Ja. Så kommer du herud, hvis du vil sætte en lille frisyr. Så kan du lige sætte herude og ræde dit hår. Så er det kamp, det kan jeg godt helt sige. Så skal de nok blive rene, det lover jeg. Ja, det er dejligt. Drenger? Drenger, er I kommet ordentligt bag? Ja. Ja, har I skiftet underbukser? Ja, to gange. To gange? Så har I taget det beskidte på igen, eller hvad? Ja, nej. Nej, det går ikke. Vil I være venlige at tage det rene på? Ja, det er godt. Jeg har taget det rene på, det tror jeg. De driller mig. Nå, så står jeg her lidt og lidt. Nej, se hvor hurtigt jeg nærmer den lille fyr. Ja, du har i hvert fald et par sure underbukser med. Det er fiffer pakker, kan jeg godt se jer. Hvor mange gange har du skiftet der dem i løbet af ugen? To gange er vi altså været afsted en hel uge. Nå, men jeg skal lige dufte, om du er blevet ren. Ja, den er fin. Den er fin god. Du må gerne gå ned. Er du også blevet ren? Du har glemt at ræde dit hår, så det kan jeg ikke kramme med. Jamen tak. Kan jeg da lige ordne den her? Altså, du skal da se sådan en hel uge lidt ude, vel? Du skal tage fest i aften, har jeg hørt. Ja. Sådan, så kan du godt score en lille pige der. Må jeg lige se her. Ja, den er også. Han dufter godt, ham her. Tak for det. Det var veldig fint.